I står over for en af de sværeste kampe i den her sæson. Hvordan skal kampen gribes an? Jamen, kampen skal gribes an ligesom alle vores andre kampe. Den er egentlig ikke anderledes end alle de andre. Vi går ud med samme taktik og håber på, at vi kan nedbryde modstanderne over hele kampen. Det er klart, at vi møder måske en lidt stærkere modstander dengang, men det glæder vi os alle sammen til. Og så ser vi, om vi ikke kan få 3 point, som vi har gjort de sidste par gange. I er foran med 10 point, men det er alligevel en topkamp. Hvad kommer Næstved med, som andre modstandere måske ikke kommer med? Jamen Næstved, jeg tror også, ligesom de føler lidt, at det måske er sidste skud i bøssen. Det er egentlig ikke noget, vi går og tænker over. Vi glæder os bare til, at der måske kommer lidt flere folk på stadion, og det er en kamp med en god nerve i. Og så glæder vi os til at gå ud og vise, at vi er det bedste hold i rækken. Hvordan ser du chancerne for endnu en sejr? Jamen, jeg tror, den er lige så god som i alle de andre kampe. Hvis vi sørger for at fokusere på vores eje, og sørger for at gå ind med 100% til kampen, og så spille alle 90 minutter. Vi er et par gange glemt at spille de sidste par minutter. Hvis vi gør det i weekenden, så tror jeg, vi har rigtig gode chancer. Du har efterhånden spillet en del kampe for Roskilde. Hvordan er det at være her? Jamen, jeg synes, det er en rigtig god klub. Jeg er rigtig glad for at være kommet til Roskilde. Det er nemt at gå ind på holdet. Alle sammen hjælper hinanden, og træner og leder og sørger for at give en de taktiske instrukser, så man ved, hvad man skal gøre, når man er på banen. Så jeg synes egentlig, det er gået rigtig godt. Hvordan ser du efterhånden chancerne for oprykning? Jamen altså, der er jo ingen tvivl om, at det er ved at se godt ud. Men der er stadig lang vej igen. Vi må ikke begynde at få gummiben. Og ja. I weekenden kan vi jo starte med at tage endnu et skridt derimod. Men det er nu, vi skal arbejde 100% efter. Du sidder over i Birkerød-kampen. Hvad er grunden til det? Jeg var i far for at få en karantæne, hvis jeg fik et gult. Og så vurderede de, at holdet med den bredde, vi har, sagtens kunne klare den opgave. Og det gik jo fint. Og nu står I så over for en af de sværeste opgaver i denne her sæson. Hvordan skal kampen gribes an? Rigtig ligesom de andre, tror jeg. Højt pres og spille bolden rundt, som vi plejer. Så tror jeg også, vi tager næste. Så hvordan ser du chancerne for endnu en sejr? Jeg regner med, at vi vinder. Og Næstved, de skal kæmpe hårdt for at komme op og indhente jer. Hvad tror du, de vil komme med? Der er ingen tvivl om, at det er deres sidste chance for at komme tættere på os. Så de kommer med alt, hvad de har, fuld knald. Jeg ved ikke, om de så tilbage og satser på kontra, eller om de lægger pres på os. Det ved jeg ikke, men de kommer i hvert fald med alt, hvad de har. Hvis det bliver til endnu en sejr, hvordan ser du så chancerne for oprykning? Altså, hvis vi vinder, så er vi jo foran med 13 point til Næstved. Og så burde oprykningen være tæt på sikring. Så skal der noget mere til fra jeres side af, rent spillemæssigt, for at det bliver til en sejr? Nej, det tror jeg ikke. Altså, vi vandt over med sidste, og vi har vundet 14-15 kampe træk nu. Så hvis vi bare fortsætter, så vinder vi også.